Hej. Du bare roligt, du bliver henne lige om noget. Ja, det kan jeg komme nu, ham på tøren. Nej, hvad fanden er det for noget, mand? Jeg troede sgu da... Fordi vi skal jo sådan set have smidt det fra over en anden ting. Hvorfor? Så jeg ved ikke... Hvor fanden er du derhenne? Jeg skal ud og ryge. Er du ude at ryge? Slap dog af, mand. Det er ikke sådan, bare ligger her. Rolig nu, der sker ikke noget med mine sko. Nej, nu må du fandme holde. Nej, der sker ikke noget. Der sker ikke noget. Nå, men det er hun her, der skal videre. Altså, hvis du lige træder lidt tilbage. Nu må ikke prøv at slappe ud lidt. Han skal herover ham. Hvem er det? Jamen, rolig. Han er lige blevet opereret af maven, mand. Ja, jeg har prøvet det masser af gange. Slap ud lidt. Så det skal nok gå det. Prøv nu. Hvis du stiller dig over, stiller sig. Og så tager jeg roligt. Jeg skal lige vise dig hende af Pernille. Roligt. Ja, Pernille hende op for flere. Jeg mener sgu da ikke, der ikke skulle Kan du ikke lige rykke din arm lidt? Kan du lige rykke din arm lidt? Sådan, tak. Pernille heroppe for flere. Hvad fanden? Vi skal sgu da ikke stadig på fjotter lige nu, vel? Det er ærligt, mand. Lad os lige... Vi har lige spillet ham herovre. Hun er single. Vi skal nok tage ham nu. Rolig nu. Så lad os lige spille ham herovre, og så vis mig lige op. Hun har kun været der i 14 dage, mand. Så er hun jævnt, tror jeg. Bare over med ham her. Du skal lige passe på, jeg skal lige have nogle ved. Ja, du skal til røntgen. Du skal til røntgen. Han er ikke døv for helvede. Nej, men han har lige passe på, han har tynd ryggen. Det er sådan. Altså, hvad havde det? Nå, men vi forfølger dig lige. Sygeplejersken og skue. Er der sådan der? Super. Sagde jeg ikke lige, at han lige var blevet opereret med? Jo, det går over. Det går over. Det er jo derfor, han er blevet opereret. Det går over. Det er jo ikke sådan, det er følges med mig. Hvis du lige venter her, så kommer vi tilbage. Ja. Jeg er givet lorteseng her. Sådan. Det er jo irriterende. Det er fuldstændig ukompetent, eller hvad? Men du kan jo følge med mig lidt. Skal vi gå og have en sprøj? Jo, det kan vi godt, ikke? Hvorfor fanden sker det? Vi kommer tilbage om lidt, så nu bare tage en kop kaffe. Hvorfor fanden må jeg ikke gå med? Ja. Jamen, de var på det, altså. Vi har det meget godt nu, altså. Har du det? Ja. Godt. Skal jeg hente noget kaffe til dig? Nej. Pæn goddag. Ja, det er overstået, ikke også? Ja. Hej. Hej. Goddag. Jeg hedder Jakob. Hej, Jakob. Hej, Jakob. Hej, Jakob. Nu skal du høre. Du skal en tur ned til noget undersøgelse her med et øjeblik. Okay. Ja, men vi skal lige have det over en ren ting. Den kommer min kollega med her. Lige om 2 sekunder. Han er lige på trapperne, kan jeg høre. Så du kan bare tage det helt roligt og klart. Er I færdige? Hej, der. Ja. Det skal nok gå, hvor du er klar med det. Hvad? Og så skal I hjem, ikke også? Det er okay. Ja. Ja, det skal du. Super. Jeg har taget din mobiltelefon også. Du er stadig væk her, ikke også? Ja, jeg har taget din værdikamp. Okay. Det skal jeg nok ordne her. Til sygeplejersken, ikke? Så den har sygeplejersken på nu her. I kan bare tage det helt roligt. Han skal med et check-up på noget, der sker ikke noget. Hvor lang tid tager det? Det tager... Goddag, Ibrahim. Goddag. Ja, han har haft den så. Ibrahim, jeg tager lige din computer, ikke? Det tager 10 minutter, kvarter måske. 10 minutter? Okay. Det var hurtigt. Ja, okay. Lad os se. Er det okay, hvis jeg fjerner hovedpuden også? Super. Hvis du kan få fat herovre i sengehesten, og så bare lige trille op fra siden en gang, så får du lige sådan en bræt ind under dig. Skal jeg nok hjælpe dig her? Og så hvis du læner dig tilbage, den er lidt hård at lægge på, men det er ganske kort, du skal lægge på den. Ja. Det går rigtig godt. Og hvis du lige passer på alvoren en gang her, jeg skal lige sænke gaden ned. Jeg skal lige have den og stikke op i en ordentlig højde. Det er nok roligt, ja. Sådan. Super. Skal du høre, Ibrahim, det der kommer til at ske, Ja. det er, at vi trækker dig lige sådan over på midten her først af sengen. Okay. Og så trækker vi det sidste. Du skal slet ikke gøre noget, du skal bare have hænderne op i brystet og slappe helt af. Tæller vi til 3, og på 3 der løfter du hovedet. Okay? Jeps. Er vi klar? Yes. Okay. 1, 2, 3. Vælter lige lidt her. Jeps. 1, 2, 3. Meget fint. Og så vipper jeg dig lige op her, så vi kan få brættet ud. Jeps. Så det er meget fint. Skal du få din hovedpude her? Så det bliver han kørt tilbage igen her til Ja, det gør jeg. Du må også godt følge med ned. Okay, det er helt i orden. Du siger bare stop, når det ikke er hovedet højere op, ikke? Det er fint. Det er godt. Super.
Så kan jeg godt gå med ned, så. Det kan du sagtens. Okay. Der er også en masse dejlige sygeplejersker på den. Er det rigtigt? Okay. Ja. Det er fint, hvis du lige vil slå sengehesten op derovre. Yes. Så kan I bare følge med mig, så er det klart. Så går jeg med her. Og du er ikke nervøs for Libre? Nej, onkel Michael er med. Jo, Ja, det kan jeg godt forstå. Ja. Jeg har også hørt meget om ham. Fint.